Ja, velkommen til Chilismagen. Vi har i dag fat i en af de helt friske fyre. En habanero. Den fra øverste hylde. En af de rigtige friske fyre. Den er stærk. Er du en frisk fyr? Ja. Helt klart. Jamen, skal vi ikke bare gå ombord i det? Lige skyldes lidt. Og den er jo rigtig flot i sin farve. Og Skal vi bare prøve? skal vi prøve? Held og lykke med det. Den har en dejlig frisk smag. Den er stærk. Flyver dejligt i munden. Brænder super tungen. Ja. Det brænder. Ja. Nu ligger den så lige på tungen og giver varme i kroppen. Og så... Den er god. Ja. Den er god. Uha. Habanero er en rigtig frisk fyr. Det piver førende. Ja. Det brænder sådan helt på tungen. Og... Dejligt. Det piver. Vi sveder. Ja. Godt gået. Det var så chilismagen på solsvinget. Frisk fyr. Nu kunne jeg ikke holde mere den her.